Hallo? Det er politiet. Hallo? Jamen, det er politiet. Jamen, det er politiet, der er her. Prøv at kigge på mig. Hallo, jeg er heromme. Hej. Det er politiet. Hvad laver du der her? Hvad så? Noget med dit navn på, jeg lige må se. Slap dog af, mand. Hvad fanden snakker du om? Jeg skal bare lige sikre mig, at du er den, du siger, sindssyg, eller hvad? Nu af! Rolig. Find den Lad nummer. være med at pille mig i lommen. Har han smøg, eller hvad? Nej, helst ikke. Jeg kan jo ikke vide, hvad du har nede i lommerne, vel? Er du selv for Slagelse? Ja. Okay, fint nok. Så ved du også godt, hvad jeg har i lommen. Lad nu være, mand. Er I fra politiet, eller hvad, mand? Ja, det er vi lige præcis. Det har jeg også sagt til dig mange gange. Hvad er det, du har her i lommen? Det der, Ja. det er alt muligt andet. Er det amfetamin? Hvad